Mine damer og herrer, lad os få det blå ringhjørne ind i buret. Ja, så står der kvindekamp på programmet. Det er en kamp mellem Renegade MMA og Rumblesport. Det er det lige præcis. Det er Mathilde Teglund, som vi tidligere tilbage har set helt tilbage i MMA, der er volume 12, der er altså på vej i buret her til hendes anden kamp som amatør. Og hende så vi sidste gang mod Annika Hugelberg, da de mødtes i Mathildes debut. En tre-runders kamp, som klart var Mathildes kamp det meste hen ad vejen, men hun døde en lille smule i tredje omgang, og man fik altså stadig en pointsejr hjem. Og nu er hun tilbage op imod en anden dygtig fighter, der kommer lige med øjeblik. Ja, mine damer og herrer, så skal vi også have det røde ringhjørne ind i buret. Værsgo til det røde ringhjørne. Og hun kigger efter sin modstander, og det skal hun ikke kigge langt efter, fordi herovre i det røde lys og i det røde hjørne, der har vi nemlig Caroline Møller. Det har vi nemlig. Caroline Møller fra Rumblesport står lige nu og er ved at gøre sig klar til, at hun går frem mod buret. Og hun kommer altså med to nederlag i bagagen, men det gør hun altså for en højere vægtklasse, hvor hun har mødt Mathildes teamkammerat Sonja Skjødt, hvor hun altså har haft to kampe mod hende og tabt begge to. Nu hun rykket en vægtklasse ned, nærmere hendes egen idealvægt, som hun selv siger. Og altså nu klar til at vise, at det her det er ens rigtige vægtklasse, og tage sin første sejr som MMA-kæmper. Ja, det har altså krævet noget ihærdigt arbejde at finde de kilo at komme af med, fordi at, ligesom de andre atleter, så står hun jo snorlige. Så det har altså ikke været nemt at finde de kilo at smide der. Men det er jo hårdt arbejde og disciplin og en del af det. Og kan hun få noget? Lad os lige høre, hvad siger deroppe. Vi er snart ved at være klar til den første kamp. Lad mig introducere i det blå ringhjørne fra Renegade MMA. Mine damer og herrer, giv en kæmpe stor hånd til Mathilde Teglund! Og mine damer og herrer, i det røde ringhjørne og repræsenterende Rumblesport, mine damer og herrer, giv en kæmpe stor hånd til Caroline Møller! Første kamp er en kamp i catchweight, 63 kilo. Ja, spørgsmålet er vel, om Caroline Møller kan få noget fysisk, skal man sige, overtag ud af at være gået ned, eller om hun trods alt er drænet så meget, så det udligner sig. Det er jo selvfølgelig et rigtig godt spørgsmål, at man siger. Nu var jeg amatørerne jo ind på dagen, og det gør selvfølgelig, at hun har kortere tid til at rehydrere. Men jeg synes ikke, hun har set super presset ud, kommer her med et rigtig godt frontspark. Men Mathilde Teglund klinser sig altså op med det samme og kommer ind og sidder tungt på ryggen af en her, stående op ad buret. Og går tydeligt altså, prøver at se, om hun kan få Caroline Møller ned på gulvet. Men som jeg vil have sagt, inden Mathilde ned og klinser op, så har Caroline Møller altså en rækkevidde fordel. Og det kan også godt være, det derfor, at Mathilde hun vælger at lukke den med det samme. Sådan så, at hun prøver at se, om hun kan få kamp på gulvet og udnytte fordelen der. Ja, fordi der er jo en synlig forskel i rækkevidde, det er klart. Men altså en god, stærk clinch her for Mathilde Teglund, der bliver ved med at holde pres op på buret, men ikke rigtig få effektueret på hendes forsøg på late trips. Kom der, men der kommer hun altså ikke på toppen, og Caroline Møller får altså vinden her og fanger hovedet på Mathilde Teglund. Og så er de altså tilbage stående. Hun arbejder meget med knæene, Caroline Møller. Men spørgsmålet er, hvor meget der er bund i det. Det virker ikke rigtig som om, der er super meget saft og kraft i de knæ indtil videre for den position. Men hun står altså også en lille smule op på tæerne og kan ikke rigtig få bund i det, hun prøver at sende afsted. Og der prøver Mathilde Teglund altså igen at se, om hun kan trippe det her ben.
Men altså det, Caroline Møller skal prøve på her, det er at se, om hun kan få en underhud ind under en af Mathildes arme, sådan, så hun kan cirkle ud til den side, hun har underhuden. Og så forvente Mathilde Teilund op på buret, i stedet for at blive ved med at stå med ryggen op på buret. Og der er små 50 sekunder her tilbage af første omgang, hvor det er altså primært der hedder Mathilde Teilund, der har holdt pres op på buret på Caroline Møller. Der får hun underhuden ind, og der kommer altså nogle gode slag her. Ja, den rammer hårdt, den der. Den rammer altså hårdt, den der. Der får hun nedtændingen også, og kommer stadigvæk fortsætter på toppen, men får altså ikke effektueret. Nu skal hun passe på hovedet, Mathilde Teilund her. Men altså, Caroline Møller har ikke connectet hænderne. Og med små 25 sekunder tilbage, virker det lidt som om, at hun er stadig hovedet fanget. Ja, så er spørgsmålet, hvor dybt den sidder. Den sidder ikke dybt nok. Der kommer hun ud og får underhuden. 15 sekunder. God slag igen her, Mathilde Teilund, der altså connecter med i borgerhånden. Og der går tiden for første omgang. God første runde her, Mathilde Teilund, der altså helt klart udnytter at komme ind og få lukket afstanden og få presset Caroline Møller op. Og så er det altså også rigtig svært at bruge den rækkevidde fordel, som Caroline Møller tydeligt har, men på ingen måde få udnyttet det nu. Hun rammer også fint. Mathilde Teilund, men hun rammer meget med indersiden af handsken, så der er ikke sådan en ren connection. Der er ikke en ren connection, og det bliver også meget det der swing and miss, og nogle slag, der ikke rigtig sådan har bund i. Det bliver primært bare for skulderen og ud, og ikke med kroppen bag. Hun rammer altså godt med det højre hug der. Ja, det rammer hun. Og det er anden gang, der rammer hun altså også godt med højre hånd. Ja, det gør. Som også gør, hun får skudt her på single-lægen, men Caroline Møller får altså klaret frisag og kommer op og stå igen. Ja, det går. Det skal nok have noget effekt for Teilund hen i kampen. Det der, det er helt sikkert. Det akkumulerer sig. Caroline Møller har ikke råd til at blive ramt så hårdt så mange gange. Der skal altså lidt bedre parader, og så skal hun udnytte den rækkevidde der. Få hendes jab og kryds til at køre. Der bliver hun altså ramt på sparket og bliver taget ned her. Mathilde Teilund på toppen i en åben guard-position. Skal hun passe på hovedet her. Der får hun altså lukket omkring hovedet og får lukket Mathilde Teilund ind i en sådan delvis lukket guard. Hun kunne lukke benet på ryggen, der får hun så hovedet igen. Men altså udmærket forsøg fra bunden her af Caroline Møller, der prøver at holde Mathilde Teilund på afstand med spark til benene. Caroline Møller går her på en fodlås, men altså ikke formår at effektuere. Mathilde Teilund kom på toppen, passerer til side control nu. Og her var hun altså lave en rigtig, rigtig god ground and pound, hvis hun kommer fri i hånden her. Og kan bibevare det pres, der nu ellers kan være for side control. Går videre til mount. Så hun slås med det. Det gør hun i hvert fald. Der bliver arbejdet for at få sat nogle slag ind på toppen her. Men altså også en godt kæmpet af Caroline Møller, der bliver ved med at arbejde for at komme ud og ikke acceptere en bundposition, hvor Mathilde Teilund kan få lov til at slå fra. Går hun altså efter en kimura-lås her. Så er der åbent hus. Connecter hun igen på armen og går altså endnu en efter Kimura, men mister altså positionen. Og så har vi altså dybt under nakken her. Kan Caroline Møller forændre den her? Der er altså en dyb guillotine ind her for Caroline Møller, der muligvis sidder dybt nok til, at Mathilde Teilund ikke kan komme ud. Der bliver arbejdet hårdt for at prøve at se, om hun kan komme fri her. Ja, og Martin Rud, kamplederen, kigger altså også virkelig efter, hvor dybt den der sidder. Han er virkelig henne og kigge på. Med 50 sekunder tilbage af første omgang her, er der altså stor mulighed for, at Caroline Møller kan submit Mathilde Teilund. Og der mangler hun altså lige at få lukket det sidste ind, Caroline Møller, hvis det er, hun skal have submitte Mathilde Seilund med kun 30 sekunder tilbage, der får hovedet ud. Den sad ikke helt dybt nok.
Så får hun altså baseret her, kommer til meget motion, og så er der altså ground and pound for fuld skrald her for Mathilde Tejlund, der helt klart prøver at se, om hun kan afslutte kampen med kun 25 sekunder tilbage. Hun rammer rigtig mange gange nu. Nu tror jeg, at Rud går ind og stopper den. Går efter armbaren, den kommer her. Der er klar, Vogler, ja. Der er altså så mistet sejr til Mathilde Tejlund i anden omgang. Ja, og hun, jeg synes, hun var rigtig dygtig til at lukke hullet på den afstandsfordel, som Møller havde. Det må man helt klart sige. En super spændende anden omgang, der altså var tæt på at være tæt på at koste en sejr, når hun bliver fanget den her guillotine. Og så efterfølgende kommer ud og kommer til topposition, hvor hun altså får både connectet og går på armbaren til sidst. Vigtig. Også gode lærepenge, kan man sige her. Og hun havde kampen i sin hulehånd og var lige ved at smide den alligevel. Så gode lærepenge og en flot kamp, hård kamp. Og her ser vi altså Caroline Møller, der virkelig kommer under pres og bliver ramt mange, mange gange. Og der er Morten Rud altså tæt på at gå ind og stoppe, men det behøver han ikke, fordi det bliver den automatisk. Så fik vi en vinder i den første kamp. 10 minutter, eller 10 sekunder, undskyld, før udgangen af anden runde. På en submission, armbar, vinder det blå ringhjørne fra Renegade MMA, Mathilde Tejlund! Mathilde Tejlund! Så står vi her igen. For anden gang, en hård første runde, hvor du holder et godt pres på buret. Så bliver du lidt fanget i anden omgang i en guillotine. Hvor dyb var den? Det var ikke særlig dyb. Det var let arbejde, ikke? Du får vandlet venten og kommer på toppen, og så var det ellers bare afgørende at få det afsluttet der. Du fanger armbåndet til sidst. Hvordan føles det at stå på sejren her i den anden kamp? Det føles super godt, og det er godt at være tilbage igen efter min lille skade. Og jeg er klar på meget mere. Mathilde Tejlund, der så mistede sejr første kamp i aften. Stort tillykke.